Yes. Jeg har lavet en opgave omkring motivation og læring, hvor min interesse den blev vækket, fordi jeg synes, der er utrolig mange elever, der er umotiverede i dansk folkeskole. Der er også en del debat om det. For eksempel er der en artikel, hvor der bliver undersøgt, hvor den danske folkeskole bliver sat op mod den kinesiske, hvor den kinesiske simpelthen vinder på alle punkter, når man kigger på det faglige niveau simpelthen. Så de sidste kinesiske elever er rimelig ulykkelige. Det er sådan en ting. Det vil jeg komme ind på selv. Mit emnevalg, jeg har lavet en case, som jeg lige vil uddybe for jer. Den er, at på første dagen, er der en lærer en klasse, en 6. klasse her. Læreren går i dialog med eleverne omkring deres yndlingsbeskæftigelser. De elever skal så bruge 30 minutter på at skrive om den beskæftigelse. Og alle elever de er meget engagerede og skynder sig at gå i gang, og alle elever får lavet et flot stykke arbejde, nogle bedre end andre. Men der er selvfølgelig også faglig niveauforskel på de elever her. På anden dag, der får eleverne tildelt historiske emner, som de skal skrive om. Og de har 1,5 time til at skrive 2 sider, og de får flødeboller for deres arbejde, hvis deres arbejde er godt nok. Eller undskyld, hvis de når at skrive 2 sider. På tredje dagen, der får eleverne bare matematikopgaver. Der er ikke noget positivt eller negativt ved det for dem. De får ikke nogen straf, de får ikke nogen belønning eller noget. Så vil jeg snakke om min problemformulering, som lyder således. Hvordan kan man forstå motivation? Hvordan kan man forstå forholdet mellem motivation og læring? Og hvordan kan man ud fra denne viden forbedre sin undervisning? Og nu vil jeg lige bruge min tid på at snakke om teorierne her. Behaviorismen, den blev lavet i 1900-tallet i USA. Det handler ikke i groft sagt om, at mennesket er et objekt, som handler ud fra instinkt og lyst, som ikke er nogen fri vilje. Det er meget groft sagt. Det er sådan det foretræk. En af de store navne inden for behaviorisme, det er Skinner. Og Skinner han opdagede i 1960 en indlæringsform, der går ud på, at menneskets adfærd styres af konsekvens. Det vil sige, at hvis du for eksempel er noget af positiv forstærkning, det er hvis du belønner en person for noget, han gør med noget positivt, en pose slik for eksempel eller noget, så vil han højst sandsynligt gentage den her adfærd her. Omvendt er der også noget negativ forstærkning. Det er for eksempel, hvis en person er i en negativ situation for personen, du tager ham ud af den situation her, og føler over til noget bedre for personen, så er det en negativ forstærkning. Så er der også straf. Straf, det er jo bare straf. Det er også ikke noget Skinner på. Det vil jeg ikke også gøre. Motivationen i den her teori, det er meget ydre motivation, fordi du noget, der kommer udefra og motiverer. Så vil jeg tale lidt om kognitiv konstruktivisme. Og en af de store navne for det var Jan Piaget. Og det kognitiv konstruktivisme handler om, at du oplever verden gennem din egen bearbejdelse af de indtryk og de oplevelser, du får. Og der er også en model, og den model går ud på, at inden for kognitiv konstruktivisme, at mennesket forsøger hele tiden at tilpasse sig, som man også inden for teorien kalder adaption. Det gør mennesket ved at observere, hvilket kaldes perception. Altså observere verden. Og mennesket lærer den her perception i skemaer. Det er altså kognitive skemaer inde i hovedet. Og så når mennesket møder en ny situation, så prøver mennesket at forstå de her situationer ud fra, at de allerede lærer af skemaer her. Og det der er i skemaet, kan det ikke bruges i forvejen, så sker der altså en assimilation. Kan det ikke bruges, så sker der en akkumulation, så udvider skemaet. Det bliver klogere. De så bare sådan tilbage. Yes.
Og så vil jeg analysere lidt her. Behaviorismen på dag 2, det var der, hvor børnene de fik flødeboller, hvis de nåede at skrive 2 sider på 1,5 time. Det var ikke lige gode resultater, der kom ud af det, men altså, i det læreren om flødeboller, så sker der altså en positiv forstærkning, fordi at eleverne de får tildelt noget positivt ved at udføre et stykke arbejde. I og med, at det ikke var lige gode resultater, der kom ud af det, så kan man jo sige, at der er nogle af eleverne, de har måske ikke lært så meget. De skulle bare skynde sig, de skulle have det flødeboller. Så der er nogle elever, der har lært mere end andre. Hvis alle elever skulle have lige været af det, så skulle man måske have droppet den tidsbegrænsning der, så bare skrive 2 sider tekst af høj kvalitet. På tredje dagen, det var der, hvor eleverne de hverken fik noget straf eller ros eller noget for deres arbejde der. Og der var en del af dem, de klarede det ikke så godt. Der var en del af dem, der ikke nåede så meget. Hvilket jeg ikke lige fik sagt under krisen, men det var. Der kunne man jo have brugt positiv forstærkning, for eksempel, hvor man simpelthen havde, man kunne give noget slik igen, som vi kunne have fået, eller man kunne bruge negativ forstærkning, ligesom at sige, at hvis alle nåede et vis antal opgaver, så kunne de få lov at gå ud af klassen. Og det flyttede man fra en institution, der ikke var så rar for dem, og sidder der lektier, til en institution, der var bedre, udenfor, altså negativt forstærkning. Så var det så lidt ud fra kognitiv konstruktivisme, og der på første dagen, det var jo det, hvor eleverne de fik lov at give dialog med læreren om, hvilke emner de egentlig godt kunne lide. Og der er den indre motivation, der simpelthen spiller ind, fordi at eleverne her, de prøver ligesom, det var noget, de godt, det var noget, der interesserede dem. Derfor prøver de også at finde mening og struktur i tingene. De bruger deres i forvejen lærede skemaer, så sker der enten akkommodation eller assimilation, alt efter om de skriver det, de ved, eller om de skal finde ny information på nettet, for eksempel. Hvis de skal finde ny information, sker der akkommodation. Hvis de bruger noget, de ved, så sker der assimilation. På tredje dagen, det var det, hvor eleverne fik matematikopgaverne, hvor der var mange, der ikke rigtig fik lavet så meget. Og det var måske fordi, at det ikke var interessant nok for nogle af dem. De gad simpelthen ikke at finde mening i de ting der. Det kan også være, at der manglede information til skemaer her, så det måske var for uoverskueligt, at der skulle akkommoderes. Eller akkommodationen ville være for omfattende. I min diskussion, der vil jeg snakke om, hvad man som lærer kunne gøre for ligesom at forbedre sin undervisning ud fra den viden, vi har nu. Og der mener jeg, at først så vil jeg lige snakke lidt om Danmark-Kina, fordi det var meget interessant og spændende at komme ind over, at Kina var foran. De har jo så også, det er så også det med, de har de mest ulykkelige elever. Nogle af de mest ulykkelige i verden. Det er jo nok fordi, at der har været der er måske en meget ydre motivation, måske for forældrene. Forældrene stiller måske rigtig store krav, så hvis ikke de der elever her, de får for gode karakterer, så er der måske en straf, når de kommer hjem. Eller hvis, eller også så at den foregår en negativ forstærkning, hvor eleverne simpelthen for at fjerne sig fra en negativ situation og hjemme måske skal have gode karakterer. I Danmark der er det nok mere en indre motivation, vi har. Vi prøver ligesom at inddrage eleverne i vores undervisning. Eleverne skal selv have lyst til at lære. De skal
Og så ofte får de lov til at arbejde med noget, de selv finder interessant. For vi stræber ligesom efter, at eleverne selv skal prøve at finde mening med tingene. Vi skal have selvstændige elever, der prøver at finde struktur i det hele. Det skal ikke være så meget udefra påvirkende, der ligesom motiverer vores elever. Vi stræber efter noget andet. Og så det der med, hvad vi kan gøre i Danmark for at forbedre vores folkeskole. Jeg mener godt, at man kunne bruge positiv og negativ forstærkning noget mere. For eksempel, hvis en elev ikke havde lavet sin lektier, så kunne man putte ham i en lektiecafé og et par gange om ugen måske. Og for at han ligesom blev fjernet fra den lektiecafé her, så skulle han ligesom lave de lektier, han ikke havde fået lavet. Derved bruger man negativ forstærkning. Jeg synes også godt, der skulle være mere dialog mellem skole og hjem. Hver gang eleven ikke havde en lektie, så skrev skolen til hjemmet. Det kræver selvfølgelig, at hjemmet er villig til at samarbejde og tjekke mails måske hver dag. Og det var så lige emnet om motivation og læring.